Lighthouse har netop fået overrakt 3 hæderspriser for at være verdens flotteste højhus. Nu har man fået nogle flotte plaketter hængt op i stueetagen. Præsidenten for CTBUH, Dr. Anthony Wood, var med i Aarhus. Vi fik så også æresprisen, og det er jo lidt vildt, at vi slog både dem fra Dubai, dem fra USA, fra Chicago, og alle mulige andre hotspots i verden. 2, 3. Det her fantastiske byggeri af Per Aarsleff, det er jo helt vildt. En af de første, som lykønskede Claus Hummelhoff, var tidligere borgmester i Aarhus, nu finansminister Nicolai Wammen. Og det synes jeg da godt, man kan være lidt stolt af her i Aarhus, at vi har fået den hædersbevisning. Nu har vi fået et ikonisk byggeri her, som vel på ad år kommer på linje med Hart Kampmanns bygninger og Aarhus Universitet. Jeg håber, det her det vil være her i rigtig mange år nu som et ikon.